Ja. Vi skal have noget ro. Godmorgen alle sammen, og velkommen til 9. klasse sidste skoledag. Vi er glade for meget til i dag, og det er en meget særlig og speciel dag for os, og det håber jeg også, at I synes, fordi I får komme ellers også. Vi har lavet et program for os i dag, og ja, hvor vi starter med catwalk, hvor vi viser os alle sammen fantastiske kostymer frem. Og bagefter har vi lavet en lille revy over lærerne, og bagefter har vi tænkt at sige tak til lærerne, og måske lidt undskyld for revyen. Og så har vi studeret en fællessang, som vi håber, I alle sammen vil synge højt med på, især musiklærerne. Yes. Men yes, we go. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life is plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Even knocks him out with those who cannot fleet. Keep it in mind, he's one of a kind. Oh, let it go. I am one with the wind and sky. Let it go, let it go. You'll never see me cry. Here Jerusalem bells are ringing, Roman Catholic choirs are singing. Mirror, my soul and shield, my missionaries in a foreign field. So good to be there. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Survive in the city, it's a shame. Niggas die from a hollow point, bullet to the brain. Will I survive or will I die is what I wonder. Puffing no blunts and getting drunk to keep them rolling under. Getting lost in the madness, blood and getting tipsy. Got my pistol weapon.
for du er så lille lækker. Boy dernede. Jeg har tjent 1 million og got en tår på hver en krone. Jeg har fået mit drømmejob. Nu drømmer jeg om at sige op. For baby, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Ude, papa, ude. Ude, papa, ude. Ude, papa, ude. Ude, ude, papa, ude. Ude, papa, ude. Ude, papa, ude. All we need is somebody to lean on. Reese, we stole show. Okay, vi skal revyen, og den vil vi gerne til at præsentere. Er Gerda her i dag? Gerda? Gerda? Hvad der var? Men vi vil gerne tage hjælp til at præsentere den her revy. Værsgo. Jamen, tusind tak da. Hold da op. Jeg er jo tidligere lærer på skolen, og dengang jeg var med til at holde sidste skoledag, der var der godt nok ikke så mange der. Hold da op, mand. Nå, jamen, jeg hedder som sagt Gerda, og jeg har simpelthen fået lov til at sørge for, at de her fantastiske, super elever får lige vist, hvad det er, hvad de kan. Det er sådan, at de har i hvert fald forberedt sig rigtig godt. Det har de i hvert fald. Jeg tænkte på, er der nogen her, der glæder sig til deres sidste skoledag? Men for at det kan blive sidste skoledag, så bliver man simpelthen nødt til at skal lære at sætte tal og bogstaver sammen til en højere enhed. Ellers så går det altså ikke. Det bliver man simpelthen nødt til. Og så... Er I spændt alle sammen? Jeg ved i hvert fald, at de elever her, de har i hvert fald lært hinanden at kende og skabe nogle gode venskaber sammen, både på godt og ondt. Er der nogen, der taler, hvor jeg taler? Det gjorde de ikke, da jeg var lærer. Nå. Men det er i hvert fald sådan, at for at man får nogle rigtig gode elever, så skal man også have nogle lærere til. For elever lærer ikke af sig selv. Det er vigtigt godt, ikke også? Lærere, dem skal jo have nogle af, ikke? Nej, ikke lærere. Men de her elever, de har i hvert fald haft brug for nogle lærere. Og vi tænkte, at vi godt lige vil prøve at vise jer lidt om, hvordan det er at være lærer og elev her på Sæbersvej Skole 2015. Og vi starter den første scene med 2 lærere, der sidder derhjemme ved kaffebordet. De har 5 børn til sammen. Og det er Ellen og Lars. Kaffe Lars, hører jeg lige bagved, der er nogen, der siger. Jeg skal lige høre Ellen og Lars, er I her? Ja. Og de sidder ved kaffebordet. Velkommen til forresten. Det er sådan, at de sidder derhjemme ved kaffebordet, og der er altså noget, de ikke helt er enige om. Og det må vi jo så lige prøve at finde ud af, hvad det så er. God fornøjelse. Min one-pack passer også. Godmorgen, Ellen. Godmorgen, Lars. Jeg kalder børnene stadigvæk for kaffe, Lars. Så, har du hørt den nye skolereform om usetimer i stedet for danskundervisning?
De lærer sgu da alligevel ikke noget dansk i timerne. Hvis du spørger mig, så skal vi have nogle flere matematiktimer. Tværtimod, Lars. I vil have brug for meget mere dansk undervisning. Det kan godt være, du synes, det er Ellen. Og ved du hvad jeg synes? Jeg synes, vi to skal fylde kaffelæret op. Så bare lad mig så vis. De har tilbud 10 kroner per pakke. Er det fint med dig? Det var det nyt. Ha! Der smagte 5 pakker per kunde. Og det er så fint at få fyldt kaffelæret op nu. Lars, hvad er den i computer til at spille Minecraft? Nej! Lars, jeg kom til at brænde din kittel. Hvad gjorde du? Ej, simpelthen bare løgn. Nej! Lars må ikke gå Rema og købe noget fredagsslik. Nej, det må I ikke. Men, Ellen, jeg har en idé. Vi skal nok få fyldt kaffelæret op. Vi giver bare ungerne en 50'er hver, og sætter dem alle over i Rema. I vil godt hjælpe mig, ikke også, unger? Ja, selvfølgelig, Lars. Ja, vi ved, hvad han bliver, når han ikke får sin kaffe. Hold da op, da. Så skulle de godt nok have fyldt kaffelæret op. Det er jo så godt, man har 5 børn til sammen, når man nu selv kun kan få 5 poser. Så det var jo rigtig dejligt. Men der var jo noget, de ikke var helt enige om. Det var det der med dansk og matematik og sådan noget. Jeg skal lige høre. Er der nogen hernede, der vil fortælle mig? Dig dernede. Ja, er du til dansk eller matematik? Ja, tysk. Nu var det jo lærerne, det handlede om. Nu skal vi lige en tur på lærerværelset. Og der skal vi møde 3 lærere. Og den første er lidt stille og til tider lidt fraværende. Christian, er du her i dag? Velkommen til, Christian. Stille. Og så er der Mette. Hun vil altså rigtig gerne tale rigtig meget. Og vil rigtig meget gerne have sin mening igennem, fordi det er altså rigtig vigtigt. Så jeg skal lige høre, Mette, er du her i dag? Velkommen til, Mette. Tak. Og så til sidst, der er der Henriette. Og hun prøver simpelthen på at fortælle noget, men hun kommer sgu ikke rigtig helt igennem med det. Hun forsøger i hvert fald. Henriette, er du her i dag? Fantastisk, velkommen til. Lad os nu lige prøve at se, hvordan det så går. Henriette, jeg skal fortælle dig en sjov historie, så her vi igen. Der var et café, og der var en lille pige. Hun sang om katte. Katte. De er nu det mest klammeste væsen af verden. Ja, det er meget godt, de katte. Nå. Ja, jeg har også selv tænkt mig at anskaffe en. Ej, Henriette, det tror jeg ikke, du skal. Du er med garanti allergisk for det, uden du ud af det. Altså, de skider over det hele, og det der kattebakken, du er nødt til at skifte den hvert evig eneste time, før det ikke skal sænke, og de laver forbold hele tiden. Så hører jeg her med i weekenden, hvor børn og jeg på McDonald's. McDonald's? Det har jo intet med mad at gøre. De der svampe og bøger og slemt salat. Nej, Henrik, nu skal du høre. McDonald's, de tager ikke engang skat. Og deres motto om lommehjælp, de tror bare automatisk, at folk kan lide det. Jeg kan ikke lide det. Jeg personligt hader det. Jeg er Christian. Christian, hvad synes du?
Men næste weekend befinder jeg Jens Bøfhus. Jens Bøfhus. Ja, Jens Bøfhus. Rigtig her. Stig, vi skal have en drink. Stig og en drink. Ja, Stig og en drink. Henriette. Nu er det lige så ret godt. Det hedder date og ikke Stig. En drink. Flere drinks. Nu er det snart lære det. Nu er jeg nok med det. Du kører Christian. Jeg kan det. Hvad synes du, Christian? Christian, hvad siger du? Jeg er for træt. Jeg har både kone og børn. Kald det, hvad jeg vil. Jeg er bare noget at spise. Ja, der var godt nok skrappe holdninger og meninger, både om McDonald's og Jensens Bøfhus. Men jeg har nu da alligevel tænkt mig at tage på Jensens Bøfhus og få en masse stigs og drink. Alle dem, jeg overhovedet kan drikke. Så, det var jo så det. Nu skal vi simpelthen ind i 9. klasse, hvor at de skal fremlægge. Det er jo en del af at gå i 9. klasse. Jeg skal lige høre, er der en hernede? Der glæder du dig til at komme i 9. klasse og skal fremlægge for læreren? Ja, bliver der sagt her. Det er noget, der er energi. Der er noget med de her børn her. De vil det her. Fantastisk. Fantastisk. Men til at høre på det her fremlæggelse, der har vi jo en fantastisk lærer her på skolen. Birte Jason er hun her til stede. Ja, og velkommen til. Og det er simpelthen Birte, der skal høre noget om økologi og alle mulige ord. Fordi det har faktisk en vigtig betydning, at man ved, når man fremlægger det skal jeg lige fortælle jer. Når man fremlægger, så er det vigtigt, at man ved, hvad det er, man taler om. Og ordenes betydning, det er bare så vigtigt. Det skal I bare lige have med jer fra i dag. Og så må vi prøve at se, hvordan fremlæggelsen i 9. klasse så går i dag. Han påviste det forhold, der er mellem bestemte plantearter og klimaforholdene, og beskrev vegetationszonerne i forhold til... Jeg rører lige der. Hvad var det, du sagde der? Vegetationszonerne. Ved du overhovedet, hvad det betyder? Altså, for at være helt ærlig i det, så ved jeg faktisk ikke, men det står lige der. Nej, det går ikke. Aldrig nogensinde bruge sådan et ord, du ikke ved, hvad det betyder. Jamen, jeg prøver at få til at lyde, som du gerne vil have det. Ja, men det går ikke. Hvis det er der til eksamen, så er du ikke på en af mine 4-12-taller. Okay. Bare fortsæt. Okay, jeg fortsætter. I 1926 producerede den russiske geolog Vladimir Vernadsky begrebet biosfære yderligere i sin bog Biosfæren, og beskrev de grundlæggende principper for klodens overordnede biogeokemiske kredsløb. Nej, så lige igen. Biogeokemiske? Altså behøver jeg gentage, hvad jeg lige har sagt? Du må aldrig nogensinde bruge sådan et ord, du ikke ved, det betyder. Du bare trykke på Wikipedia. Det må du aldrig nogensinde bruge. Bare fortsæt. Okay. I den sammenhæng omdefinerer han begrebet. Ja. Hvad sker der her, man altså? Det er også det. Nej, nu er det fandme nok. Nu rejser jeg på arbejdsferie til Guadeloupe. Det er ikke klar mere. Så var det jo lige, at Rikke er nu her. Velkommen til, Rikke. Jeg synes du godt nok lige, du kom ind og ødelagde det lidt for den her fremlæggelse. Jeg ved ikke, om det er noget, der sker ofte. Det kan jo godt være. Men det var da noget af en flot fremlæggelse, og ingen 12-taller i den omgang blev det til.
vi må da håbe, at læreren snart kommer tilbage, fordi der må der være flere elever hernede, der skal have nogle 12-taller på et tidspunkt. Skal I ikke have 12-taller alle sammen? Selvfølgelig skal I da have 12-taller. Selvfølgelig skal I da det. Ved I hvad? Nu er vi sådan set nået til den sidste scene i den her omgang. Det er altså lige så hyggeligt. Men denne her scene, der skal vi ind i et klasselokale, hvor at der er fremlæggelse af tysk. Jeg skal lige høre, Turi, er du her? Velkommen til, Turi. Det er sådan, at eleverne har forberedt sig til tysk, og de skal nu fremlægge. Ellers ikke ret tit. Og lad os prøve at se, hvordan det går. Måske er der nogen, der ikke helt har øvet sig. Og det er ikke så godt, når det er Turi, har jeg hørt. Men jeg tænker, at det kan være, at der kommer dem en til undsætning, hvis det skulle gå helt galt. Lad os se, hvad der sker. Ja. Guten Morgen allesammen. Morgen, Turi. Ja, frei. Dürft für gegen wieder ohne um. Kennst du nicht Akkusativ, dann bist du wirklich dumm. Super, Frei. Kan du godt det? Dann war ich gleich. Durch gegen ohne wieder um. Ja, det var ikke super flot, men jeg kan høre det ud der. Kan du også godt det? Hvad var Mikkel? Jeg kan ikke det første eller det sidste, og det er mænd, det forstår jeg ikke. Kan jeg godt vente næste gang? Nej, Mikkel, det kan du ikke. Det sagde jeg også sidste gang, du skulle øve dig. Jeg skriver hjem til fællestimen. Jakob, dig. Jeg har desværre ikke lavet for Turi. Jeg synes, at du stå lige på infra. Ja, det er jeg 100% sikker på. Det har stået der lige siden sidste uge, hvor jeg får det ind. Nu er min tålmodighed, vi er simpelthen ved at være opbrugt. Nu må jeg ud af dig, og så skal jeg til mig, hvad jeg har gjort. Nej, Gud. Det er slemt, det er så man håndterer nogle mennesker. Hvordan gør man så det, John? Det man gør, spiller en fuglesang for dem. Så slapper de helt. Nej! Min fuglealarm! Jeg opdagede en grundet musik i Nordjylland! Nej! Jeg var straks et sted. Det er ikke hvad man ser sådan en her i Danmark. Og jeg er fløj! Det var sørme godt, at John lige kom og reddede Jakob der. Hold da op. Jeg var godt nok lige ved at få hakket hovedet af. Sikkert er noget. Men sådan foregår det måske lidt i en tysk time. Så I kan godt forberede jer unger på, hvad det er, I skal til. Og få hakket hovedet af og skrive hjem til forældrene. Er det ikke sjovt? Nej, det er ikke for sjovt at få skrevet hjem til forældrene. Nu håber jeg simpelthen, at I har nydt den her lille seance. Og jeg synes, at vi skal give revyholdet og dets medarbejdere en kæmpe hånd. Er I med på det?